Bye.
Yeah, hello, Jude. Skype. Nice Skype, man. Yeah. Og vi er der sådan set nok, ja. Man kommer derop, og så skal jeg tjekke det. Så tager det 7 minutter, når du går ud og rører. Sådan er det. Du måske bare tro, at de der folk i København, der ikke kan køre selv. Ja. De må være pænt et eller andet sted mellem 1 og 2 timer derhjemme. Og så må man, når de skal ind til behandling, det kan godt være, det tager 5 minutter eller 10 minutter. Ja. Og så må de vente med. Ja, det er rigtigt. Og 2 timer på at få tilbage igen. Ja. Ja. Men der kan gå en hel dag med sådan noget. Ja, det er rigtigt. Men så langt. Nej, det er jo ikke. Fordi jeg tror, at det var for det. Aarhus Universitet, Ringgade. Så blev jeg henvist til, det var Viborg. Ja. Ja. Men jeg rekrutterede jo. Linje 2 mod Aarhus Universitets Hospital. Ja, jeg er på lov. Næste stop, Stjernepjæko. Ja. Har I hørt aldrig nogen vej, så ringede jeg til mig, at det er for den gang. Det vil jeg godt høre, hvad det er, hvad det er. Nå, ja, det er sgu det. Så heldigvis skal det blive skrevet ud af det. Ja, så kom det. Så kom det ud til skrevet. Det var sådan, at det er en mulighed til det, så går jeg lige den der ved det jo. Jamen, det gjorde jeg så, ja. Jeg kan komme noget af det. Så gik det ikke en gang i ud. Den sulte, så var indkaldt en lørdag formiddag. Og ved du, at det hele, det tog kun sådan masser af sådan bestemt til, det tager jeg kun det, jeg vil sige. Ja. Ja, så skulle man så blive der, så kunne det igen. Det vil lige se, at du havde det godt. Ja. Man kan blive der 4 timer der efter. Men nu får jeg god kraft. Det er jo godt. Ja. Det er jo sjovt, at det kommer.
Næste stop. Vandtårnet. Ringvej. Aarhus Universitetshospital. Tram Line 2 towards Aarhus University Hospital. Yes.
Aarhus Universitetshospital. Linje 2 mod Aarhus Hovedbanegård. Tramline 2 towards Aarhus Central Station.